Ja, man mærker en længsel i kirken omkring Guds nærvær, hans herlighed. Man lytter også til bønnen her. Jeg ved ikke, om vi alle sammen hørte den. I forhold også til en verden, som går i opløsning. Vi ved, de sidste tider bliver svære tider. Det har ordet også sagt til os, om vi er i de tider, det kunne det godt ligne, at vi nærmer os. Og derfor har vi brug for at klynge os til Herren. Vi har brug for at mærke, at han er midt iblandt os. At mærke, at Herren er med dig, der hvor du er, i din familie, i din hverdag. Jeg er betaget af Guds herlighed og sukker efter den. Og det har været lidt emne fra min sidste tale. Om at give plads til Guds herlighed. Og siden så har det bearbejdet videre i mig. Og jeg fortsætter det her emne. Der venter os en synlig herlighed, som vil være sådan i kontrast med, hvad verden kan tilbyde. Og det ligger på Guds hjerte, at den her, hans herlighed, hans nærvær, sammen med os, bliver stærkt, som lyset er i kontrast med mørket. Og i Haggais bogen, en profet, kapitel 2, vers 7, det anden del af verset, der siges der, jeg fylder huset med herlighed, siger Herren. Så det ligger gennem alle tider, det er emne, Guds herlighed at vise sig for menneskerne. Så på den måde, at menneskerne kan mærke Gud, at han er nær. Vi så et udgangspunkt fra Zakarias' bog, kapitel 4. Et syn, som Zakarias havde. Det talte jeg lidt om, og så kom søndagen efter, hvor John også talte ud fra lidt det samme kapitel der. Ikke ved magt, eller ikke ved min styrke, men ved min ånd, siger Herren. John talte om, hvad ser du? Profeten, han så noget, som Gud åbenbarede ham. Og han beskrev det, han så. Og han så, vi vil ikke læse det, for vi har gennemgået det også en gang før. En lysestag. Jeg fortæller bare lige hurtigt kort om det. En lysestag. En underlig lysestag. Fordi at den var selvforsynende på den måde, at der var to oliventræer, som leverede en salve, en gylden olie, og den kom igennem nogle grene, som så blev videreført til nogle kanaler, videre til den her lysestage. Og derfor de her ord, ikke ved magt eller ved styrke, men ved min ånd, siger Herren. Det bliver ikke ved menneskeværke, det bliver Guds eget værke. Det her oliventræ, den her forsyning af salvelse, vi kender den også fra Jesus. Hos ham er der givet ham uden mål en salvelse. Og der er det et godt billede, vi også har i Salmernes bog, kapitel 133, hvor vi har et billede. Hvor er det dejligt at være sammen mellem brødre og søskende. Det er som, og så kommer et billede, det er som en olie, der flyder ned over Aaron, over hans skæg. Aaron, han var ypperste præst dengang, og den flyder ned på kroppen der. Et fantastisk billede for omkring Jesus faktisk. Jesus, han er vores ypperste præst. Han er vores mellemmand imellem Gud og os. Han er selv Gud, og han har selv været menneske.
Og den salvelse, den har retning fra hovedet ned til kroppen, og Guds folk er Kristi legemen. Så det er et vidunderligt billede, vi har her. Og jeg prøver at beskrive, sidste gang jeg talte omkring de her to kanaler, som førte den her olie på den her lysestage, som jeg fortror også er et billede på Guds folk, som skal bære Guds lys. Og de her to kanaler, det var en salvelse for det åndelige lederskab på den ene side, og så på den anden side for det præstlige, det åndelige præsteskab. Og vi ved, at i den nye pagt er det åndelige præsteskab, vi kalder det for det almindelige præsteskab. Det er ikke kun for nogen, men det er for Guds folk. Dig og mig, vi er kaldet til os at bringe noget af den her salve, så at Guds herlighed kan åbenbares i vort midte. Der, hvor du er, i din familie, i byen og ellers i din omgangskreds. Og så et specielt salvelse, som kom fra det andet kanal her, for præsteskabet. Og jeg gerne komme med et billede. Jeg får jeg laver nogle helt del associationer, det foregår ofte, jeg vågner om natten. Og det var en af nætterne. Den er ikke senere end i nat. Vi kender det. I kender det måske, men jeg vil bare lige referere omkring det. Vi finder det i 4. Mosebog, kapitel 11, versene 16-17. Det er jøderne, som er hebræerbreven. De er i en ørken. Og Moses, han fører dem. Og Gud siger til ham, at han skal instruere noget. Han kan ikke klare opgaven som leder. Der skal være andre ledere til. Så han indsætter faktisk 70 ældste, som man kaldte det den gang. 70 hovedledere for det her folk. Der var også nogle andre ledere. Men 70, det var et folk på, man mener, over 2 millioner mennesker, som var ude i ørkenen. Men så der blev, her var der et lederskab på 70. Og på et tidspunkt, så tager Gud, Herren, han tager en del af den ånd, som er på Moses, og fører det på de her 70 ledere, så de begynder at profetere. Det sker ikke med menneskeværke. Det sker med Guds. Det er Guds herlighed, der gør det. Guds nærvær. Kald det Helligånden. Det bliver meget mere åbenbart i det nye pagt, så Nye Testamente, at det er Helligånden. Det her, den her salvelse, den var for præsteskabet, de der 70. Og de der 70, de var samlet, fordi Moses havde kaldet dem samlet der i deres teltkirke, tabernaklet. Og der udgød Gud hans ånd, som var på Moses. En del af den kommer på de her 70. Jeg vil gerne lige gøre en bemærkelsesværdig omkring noget her, som har sin betydning. Der er 2 af de her 70, som ikke møder op i åbenbaringsteltet. De er stadigvæk ude på lejren, der hvor folket de kamperer. Men de kommer også i profetisk henrykkelse. Og så er der nogle stafetter, der hurtigt kommer hen til Moses og siger, der er 2 derude i lejren, de profeterer, du må gå over og stanse dem. Og Moses, han siger så en bemærkning, gid hele Guds folke profeteret. Men hvorfor de her 2, hvorfor kom de også til at profetere? De var ikke sammen med de andre. Det viser noget om, at det ikke kun fordi, at de var forsamlet der, at Guds ånd faldt på dem.
De faldt ikke på grund af, at de var forsamlet der, men de fik den der profetiske ånd over sig, fordi de var ledere. Selvom de ikke var der, hvor de andre ledere var i profetisk henrykkelse. Det viser bare, at der er en salvelse, en speciel salvelse til det åndelige lederskab dengang. Men jeg opdagede også, at der er også i vore dage en salvelse for det åndelige lederskab i vore dage. Så et ny pagt. Og det er det, vil jeg gerne, at vi skal kigge lidt på her i formiddagen. Og jeg vil læse i Efeserbrevet. Paulus' brev til Efeser, kapitel 4. Og versene 11. Allerede fra vers 10. Han, som er steget oppe, højt op over alle himle, for at fylde alt, det er Jesus Kristus, der taler om. Og han, Jesus Kristus, har givet os nogle til at være apostle, andre til at være profeter, andre til at være evangelister, og andre til at være hyrder og lærere, for at udruste de hellige til at gøre tjeneste, så Kristi legeme bygges op, indtil vi alle når frem til enheden i troen og i erkendelse af Guds søn, til at være et fuld voksen menneske, en vækst, som kan rumme Kristi fylden. Altså Gud, Jesus, giver til hans menighed. Han giver nogle tjenester. Og jeg kalder dem for tjenestegerningerne. De har en helt speciel gerning at udføre. Og vi har fem af dem her. Apostler, profeter, evangelister, hyrder og lærer. Og de har den her opgave, den her tjeneste, at udruste de andre menighederne, for at de kan gøre tjeneste. Altså, det er et specielt åndeligt lederskab. Og her kan man måske se forskellige niveauer på de her åndelige ledere. Men her tror jeg, der er tale om nogle helt specielle åndelige ledere, som Gud udvælger og udruster med en salvelse helt specielt. Og deres virke er ikke for en lokal menighed, men de bevæger sig i Kristi legeme ud over jorden. Og måske i nogle regioner eller i nogle lande. Og faktisk, så om det gør en forskel, om de er der eller de ikke er der, de her ledere, med deres tjeneste, deres salve tjeneste, ind i menighederne. Jeg kommer også til at tænke på en association i Romerbrev kapitel 1, vers 11. Det er Paulus. I begyndelsen af hans brev her, han skriver: "For jeg længes efter at se jer," skriver han til den menigheden, der er i Rom. "Jeg længes efter at se jer, for at jeg kan give jer af åndens gaver, så I kan blive styrket i troen." Underligt. Det har noget med de åndelige gaver at gøre. Han har ligesom noget fra Herren at meddele omkring de åndelige gaver. Jeg blev så opmuntret også, at Eddie, han også fik sådan en profetiske ord, som han delte med os. Så konkret, at i september måned, fra i morgen af, der har Gud til hensigt, at du skal få noget helt specielt, som du måske ikke har opdaget endnu. Noget, som ligger
måske allerede i dit hjerte, men som vil komme til, som vil komme frem, og du vil blive forundret over det. Han nævnte til mig, da han delte det med mig. Han sagde, jeg tror, det er en nådegave. Jeg bliver bare opmuntret, fordi det er den retning, som også mit budskab, den gik hen. Altså, man kan også modtage en nådegave, som ikke behøves at er afhængig af en anden tjeneste, som en af de der tjenestegerninger. Men de der tjenestegerninger, de er også en vej til det. Menighed. Hvis vi kunne sukke efter de her tjenestegerninger, at Herren må sende dem, at de også får deres vej her iblandt os. At de også får deres vej i byen. Jeg vil bare nævne et eksempel. Jeg har hørt om en tjenestegerning, Rhonda Huguet. Jeg var nu ikke i Aalborg. Jeg tror, hun kom i 2007. Hun kom med en helt, helt speciel tjenestegerning, som kom til at få indflydelse i mange kirker her i Aalborg, hvor man begyndte at tale om transformation. Jeg tror, I har været dybt involveret i det her. Altså en tjeneste, som blev sendt, og som fik sit virke her i byen. Jeg tror, hun kunne lide, det kunne, jeg kender hende ikke, men altså, det skulle ikke undre mig. Hun havde bare en aposteltjeneste. Som profettjeneste kunne vi nævne Rick Joyner, Morningstar i USA. Han har skrevet mange bøger, profetiske bøger. Som evangeliste kunne vi nævne Per Hylgaard. Han har været på vores menighedslejr. Sidste år. Og jeg kan huske, han kaldte til forbøn omkring tjeneste. Hvem kom frem? Den ene efter den anden, men det endte med, at vi alle sammen var deroppe. Han havde noget at meddele os som menighed. Sidste gang han var, han havde en helt speciel gave. Sådan er evangelister. Så lavede han en appel her. 6-7 gav deres liv til Herren efter den her appel. Det er en helt speciel tjeneste. Han bevæger sig med korstog i Afrika. Og det er en af, som ikke bor så langt herfra. Altså, vi har brug for de her tjenestegerninger, også midt i blandt os. Jeg vil tage et mere. Det er 2 Timotheus 1:6. Det er Paulus, der taler til Timotheus, hvor han siger, derfor vil jeg også opfordre dig til at opflamme den nådegave fra Gud, som du fik, da jeg bad for dig under håndspålæggelse. Her ser vi to kanaler, der smelter sammen der. Der er det tjeneste mæssige, som Paulus han var, som apostlen, som på et eller andet tidspunkt havde, ikke på grund af ham, men på grund af Guds ånd, der virker i ham, så lægger han hænderne på Timotheus, så han får meddelt en åndelig gave. Vi ved ikke rigtig, hvad det er for en åndelig gave. Men han har virket med det, som det andet kanal der, hvor Gud bruger. Han bruger de her kanal, de åndelige gaver, for at manifestere hans nærvær, hans salvelse, altså hans nærvær, Helligånd midt i blandt os. Her har vi igen de der to her. Paulus der opfordrer Timotheus til at opflamme. Lad den her nådegave blive opflammet igen, som han måske har ladt det til siden. Du er måske også i sådan en situation, hvor du har virket med en nådegave. Og så har der måske alt muligt grunde, der er kommet til, at du ikke fungerer, ikke længere med dem.
Så er der et ord for dig her til at opflamme den her nådegave, som Gud har givet dig. De her nådegaver, de er til hele Kristi legeme. Vi læser igen et kort ord i 1. Korinterbrevet, kapitel 12. 1. Korinterbrevet, kapitel 12. Kapitel 12, vers 4. Der er forskel på nådegaver, men ånden er den samme. Og i vers 7. Det, som ånden åbenbarer for hver enkelt til fælles gavn. En får igennem ånden den gave at meddele visdom. En anden kan ved den samme ånd meddele kundskab. En får tro ved den samme ånd. En anden nådegave til at helbrede ved den ene og samme ånd, og igen en anden får kraft til at gøre mægtige gerninger. En får den gave at tale profetiske, en anden evnen til at bedømme ånder. En får forskellige slags tungetale, og en evnen til at tolke tungetale. Alt dette virker den ene og samme ånd, der deler ud til hver enkelte, som den selv vil. Til den enkelte, der er nådegaver for os alle sammen. Og det er ligesom Helligånden selv, der vælger, hvilken gave han vil give til dig og til mig. Bare for at nævne de to sidste, slags tungetale og så tolkning af tungetale. Jeg var der ikke til møde, men jeg tror, det var ved sen sommermøde. Der var det også, vi ved, en, der har tungetalen iblandt os. Og det begynder at virke, den tungetale. Og så var der en anden her, der gav udlægning af den her tungetale. Og det gør en forskel, at det her, det virker. Fordi der er nogen, det er nogle ord til nogle bestemte. Og det hjælper i nogle situationer, som kan være vanskeligt. Så vi kan, det er nogle gaver. Noget gaver. De er givet, uden at vi gør os fortjent. Vi har ordet noget. De er givet af Guds bare noget. Og de her nådegaver, jeg tror ikke, det er kun for menigheden, at de virker i menigheden. Det er også meningen, at de skal virke i hjemmet. Hvis jeres børn skal have en oplevelse eller en berøring omkring Gud, og komme, at det giver et skub omkring troen i deres hjerte, så er det godt nok. Det der kanal, nådegaven i funktion i hjemmet. Hvis dit barn lider, og du lægger hænderne på dit barn, og du har den nådegave, og den virker der, så tror jeg, at dit barn, han er bevidst omkring, at Gud han er til. Vi trænger virkelig til nådegaver i vores midte. Mange er blevet også ramt af sygdommen, og vi har brug for, at nådegaverne, de kommer i funktion, måske som aldrig før. Ja. Og tilbage til Efeserbrevet, kapitel 4, vers 16, den anden del af verset. I det alle de enkelte led, altså i Kristi legeme, i menigheden, hjælper til at knytte og holde det hele sammen efter den kraft, det er
der er tilmålt hver enkelt del. Kan I se det her? De her, Guds herlighed vil manifestere sig. Og pris giv Gud, den har manifesteret sig midt i blandt os. Men der venter en større herlighed endnu. Og jo mere vi går endetiden i møde, jo mere tror jeg, at det vil blive åbenbart, det her lys omkring den her lysestage, som menigheden bærer. Der er en herlighed, som skal være større. Det får mig til at tænke på Haggais bog igen, hvor han siger i kapitel 2, hvis jeg kan finde det. Haggai kapitel 2. Og vers 9. Husets kommende herlighed bliver større end den tidligere. Når Jesus Kristus kommer tilbage, så bliver det enorm herlighed, der åbenbares. Så alle skal til at bøje deres knæ for ham. Alle vil kunne indse. Men indtil da, så vil Gud åbenbare hans herlighed på en større måde endnu. Så vi har noget til gode og i vente. Og vi vil tro også på de her ord, og vi vil også forvente, at Gud indfrier hans løfter. Så både at bede og sukke efter de her tjeneste gerninger får deres vej midt i blandt os. Den ene kanal er salvelse, og den anden det er, at nådegaverne bliver givet i større mål i blandt os, og med manifesteres i større mål. Nu er jeg allerede optaget omkring det næste skridt. Hvad så? Er de her kanaler, som vi er, dig og mig, når vi bærer en nådegave, eller vi skal til, at Herren vil give en nådegave, de her kanaler, er de brugbare? Er der hul i de her kanaler? Har vi en andel? Er der noget, der ligger på vores spor omkring det her, at få åbnet op omkring de her kanaler? Det arbejder mig. Næsten dag og nat. I må gerne bede for mig. Fordi at det kommer til at påvirke det, jeg kommer til at sige, måske næste gang, eller de andre de næste gang. Lad os bede sammen. Jesus Kristus, vi takker dig, du er midt i blandt os, blandt dit folk. Ja, du bor i os ved din ånd. Vi takker dig for din herlighed, og vi beder dig om, at vi må forstå os. De ting, som omkring din herlighed. Vi beder dig nu om tjenester, gerninger, her. De må få deres vej her i menigheden, i Aalborg by også. Vi beder dig om, at du må give os alle de gaver, som du har på din dagsorden, at give os som menighed, som by os her. Åh Gud, vi beder dig om, at alle de nådegaver, Helligånden, har i sind efter din vilje at give os, at der ikke er nogen, der bliver stadigvæk pakket ind, som ikke bliver åbnet op, som ikke bliver taget imod, fordi at vi på en eller anden måde ikke så dem, eller fordi vi på en eller anden måde tog ikke imod dem, eller ikke åbnede de her gaver, som du havde for din menighed.
Gud, ja, se noget til os. Og tak fordi, med de profetiske ord også, vi har lyttet til her, at der er noget gaver, som er på vej, som skal fødes midt iblandt os. Amen.